Okay, hvis du fik at vide, at du fik en dag som vejleder, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil hæve lidt penge på CBS' konto, løbe ned og shoppe de briller, jeg altid har tænkt på, kom flyvende ind på Dalgas. Hallo, jo, kåben er ny, og den er lyserød, allo. Jeg ville pludselig få nogle venner ved min side, vi kunne lave sneglen sammen og ikke tage noget for givet. Jeg ville ringe til gamle studieveninder og fortælle dem, at nu vil jeg have vejlederminder. Kig mig i spejlet og sige, hey, det er godt nok, kappen på skrå, står vi nu her i vejlederflok. Jeg vil give en fuck, hvorfor jeg var her, bare smil og nyde, at det var jeg. Jeg ville samle mine vejledere venner op og rulle videre ud med vandet i en samlet flok. Så ville jeg tænke på, om jeg har givet nok igen til alle dem, der har givet mig så meget af dem. Parkerbordet midt ude på vejen, og der skulle være musik. Jo, min egen. Og russer ville smile og danse med hinanden. Rustur til Haderslev blev fedt som bare fanden. Jeg vil sige til mine vejledere, at jeg er stolt af dem, at de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af dem. Jeg ville sige til Luca og Albert, at jeg elsker dem, og spørge, om de ikke skulle prøve at finde sammen igen. Fortælle mine vejledere, at jeg tror på, at vores torsdag bliver vildere, end man kan sætte ord på. Jeg ville finde en russer og sige til ham, at jeg havde lyst til at leve videre i ham. Og solen ville gå ned over vandet, mens jeg røg en sidste blå kings. Drak et sidste glas rødvin, vind i kappen, hurtigt briller på. 21 år at være vejleder fucking på. En dag som vejleder hjælper de russer, drikker deres schusser. En dag som vejleder hjælper de russer med at finde deres trusser. En dag som vejleder hjælper de russer, så de ikke bliver en loser. En dag som vejleder hjælper de russer, så de ikke går en busser. En dag som vejleder. Måske er der nogen, der ikke vil vide, hvad de skulle gøre sig selv. Russerne kigger forvirret rundt, prøver at slå tiden ihjel. Afsted med rusturen med mit yndlingsgear på. De hvideste sneakser, katten med på skrå, sidder en bus, der er blå. Tag afsked fra KBH og tænk over alle de vennerne russerne skal til at få. Sender et vejlederblik, nu spiller jeg lidt kæk. De skal ikke tro, vi ikke har styr på vores fucking shit. Videre, uden det helt store stop. I don't know, måske et mellemmåltid på Fakta-shop. Ting jeg normalt altid gør. Sætter festen i gang og holder den kørende, som det aldrig er set før. Ender i det Haderslev hjem. Fortæller de nye små russer, at de ikke skal være slem. Jeg vil sammen med team, mine vejleder og venner, og siger et eller andet sted ved, at vi får grineren minder. Ved velkommen i mit spot, så godt ud. Spillet smart, end det landede lop. Og et par briller i pendulfart, og jeg vil pop den billigste champagne. Sig til russerne, I gjorde det fandme. Forlader stedet, uden at sige det til nogen, med en enkelt øl i hånden og en slukket telefon. Grin for os selv over noget, Albert sagde engang. Inderst inden også være en lille smule bang. Dedikerer en sidste tanke til vores vejleder crew og russerne i mit liv, som ikke ved noget endnu. Velvidende om de skal gå på seriøst et sted. Men fuck nu det, de har fået så meget med. Vi føler det helt mere end nogensinde. Med næst mod brystet og oprejst panden, og vi er alene med vejlederne. Vi har det sgu godt, og forlader Haderslev, inden solen står op. En dag som vejleder hjælper de russer, drikker deres schusser. En dag som vejleder hjælper de russer med at finde deres trusser. En dag som vejleder hjælper de russer, så de ikke bliver en loser. En dag som vejleder hjælper de russer, så de ikke går en busser. En dag som vejleder.